og velkommen til. I dag skal vi lave noget rigtig hyggeligt. Vi skal lave fastelavnsboller. I hvert fald så skal vi lave min mormors fastelavnsboller. Jeg ved ikke rigtig, hvor hun har opskriften fra, men det er i hvert fald den min mormor hun plejer at følge. Og de bliver super lækre og super gode. Så jeg tænkte, vi tager i kast med det. Og så er der også fastelavn på søndag, mener jeg det er. Så der er ikke nogen grund til, at vi venter længere end det vi allerede har gjort. Det vi skal bruge, det er en skål, som så meget andet. Vægt, vi skal bruge en måler, vi skal bruge mælk, sukker, gær, noget margarine, flydende halløj, noget creme, kagecreme til indvendig og noget mel. Her er melen også. Det er fordi, at der er gået hul i posen her, så jeg bruger lige melet her i først, fordi det hele kan ikke være deri. Så lad os gå i gang. Først har du 2 dl lunt elg, som du har lunet op i mikrobølgeovn, og så tager du 50 gram gær, hvor at du så smuler det ned i mælken, og så tager du en ske eller en gaffel eller et eller andet, og rør godt rundt i det, så gæret bliver opløst. Jeg glemte lige at nævne, at vi skal også bruge æg. Vi skal faktisk bruge 2 æg til det her. Men når vi det her, den er lavet nu, det er godt gæret ind, eller hvad man siger, blendet sammen. Så tager vi og skal bruge 500 gram mel. Så putter mælken i melen, og nu skal vi have 2 æg i. Og så skal vi have 2 spiseskål sukker, 3 dl flydende margarine. Nu er det hele i, så skal vi egentlig bare have det over i, jeg tror jeg tager den her maskine her, og får lige at ælde det hele sammen. Jeg skal bare virkelig gøre det besværligt for mig selv og putte det hele over i den sorte skål, i stedet for bare at putte det direkte ned i den store skål, der skal køre rundt. Typisk mig. Nu har dejen været æltet i 10 minutter, og så skal jeg bare lige lade det hæve i 45 minutter. Jeg putter lige noget folie op over den, så det kan hæve derinde. Så nu er det gået en halv time, og jeg begynder på kagecreme nu her, fordi det skal stå i kvarter. Og så passer det med at gå 45 minutter. Bare minimum 45 minutter skal det stå og hæve. Så jeg synes, vi går i gang. Det er bare købt i Bilka, det kan også fødes i Føtex og alle mulige andre steder. Bare helt almindelig kagecreme. Til kagecreme skal vi bruge en halv liter mælk. Sådan der. Nu har det stået inde i køleskabet et kvarters tid, og den har stået 45 minutter. Eventuelt vil cremen kigge på bagsiden af. Man kan også lave det på bunden af, men nu har jeg altså bare lavet en lidt hurtigere løsning her. Men ja, kig bagpå, der står brugsanvisning præcis, hvordan jeg laver den her creme her. Jeg tager her og måler hver eneste dem her. Det skal være 50 gram. Ud af der laver jeg en firkant. Deri lægger jeg 1-2 teske fuld creme på, og så folder den sammen. Og pas godt på i midten. Og vender den om. Som I kan se her, nu har jeg fået lavet 2 plader. Lagt godt mellemrum mellem dem. Jeg har lagt der, hvor man folder, nedunder, så det ikke åbner sig op. I kan se, der er masser af creme tilbage. Så enten så kunne man gøre det, man kunne lave dobbeltportioner af bollerne, eller så kan du lave en kage. Hvis man alligevel skal lave det til fastelavn, så kan du skal lave en kage også. Så har jeg i hvert fald masser af creme til det også, hvis det er. Den er tom nu, så nu skal det bare hæve en halv times tid, og så kan jeg lige rydde det der op. Så en halv time skal jeg lige efterhæve, og så i ovnen. Som I kan se her, ovnen skal være 200 grader i forvarmet ovn. Og det skal placeres midt på, når den er færdig. Midt i ovnen. Og det skal have cirka 12-15 minutter. Og det er vigtigt at over- og undervarme. Det er ikke helt varmt, det er over- og under, der skal varmes. Så er det der noget æggehalløj. Bare et æg, og så bare mixe det rigtig godt. Så vi har det her. Det skal jeg nemlig på bollerne. Her kan I se nogle af dem, jeg har lavet. Her er de andre, de er i gang med at køle ned. Så kan man gøre det. Man tager noget flormelis, og så putter man noget vand til, og så kører man rigtig, rigtig godt om, og så laver du en rigtig lækker glasur.
Og det putter du egentlig bare oven på bollerne. Og det ser pisse godt ud, og det smager sindssygt godt. Og ja, det var så den måde, at jeg laver mine fæsselavnsboller. Det er super nemt, enkelt. Det tager lige lidt tid, men det er mest ventetiden, der tager tid. Og det er vildt nemt at have med at gøre. Så jeg håber, I får en rigtig god dag, og jeg håber, I noget I tør at prøve. Og pas rigtig godt på jer selv derude. Hej hej.